Så skal jeg bede Jens Højer og Birgitte om at komme herop til mig og indtage stolene, fordi vi skal lige snakke lidt om det her udbud af læringsmiljøer. Og Jens, jeg kunne godt lige tænke med, at vi startede, udover at du sådan er Mr. Gandrup. Jeg plejer at møde dig, når jeg har en 10-årig søn med til fodboldturneringen i Gandrup. Så står du og sætter pølse der i Gandrup. Der er du altid, men du vil du ikke lige sige, hvem du er og hvad for en virksomhed du kommer fra? Så vil jeg gerne. Jens Højer og har en virksomhed, der hedder Højer Møbler, som allerede er blevet promoveret pænt. Og den virksomheden ligger i Vesthavsen, det er rigtigt, Tony, men jeg bor selv privat i Gandrup med min familie og er også aktiv i foreningslivet derude. Virksomheden er 27 år gammel og har faktisk altid arbejdet med nogle miljøperspektiver, men nu er det dejligt at se, at det også er noget, der er kommet ind, og det ofte begynder at efterspørge, når man nu lever af handel med dem. Ja. Birgitte, vil du sige lidt om dig selv? Hvor du kommer fra og sætter på grøn omstilling? Så kan jeg hjælpe dig lidt på vej, jo. Ja, kan I høre? Ja. Jeg sidder i Miljø- og Energiforvaltningen i Aalborg Kommune og har været projektleder på det her udbud af skolemøbler. Projekt om skolemøbler. Mm. Birgitte, vil du ikke prøve lige at starte med at sige, hvad har egentlig været specielt omkring det her udbud? Altså, hvad er anderledes ved det her udbud? Der må jo være noget, der er anderledes, ellers så er I jo ikke fået en udbudspris for det. Jamen, for det første så er det blevet kørt som projekt, og projektlederrollen har ligget hos mig, som er vant til at arbejde med miljø og cirkulær økonomi og bæredygtighed. Og så har en udbudskonsulent været inde og hjælpe med at lave det udbudsteknisk. Så har det også taget noget længere tid, end det plejer at gøre. Det har nok taget halvanden år at lave det her udbud, fra det startede, så til det blev skruet under. Og så har det været en helt lang række processer om, hvad er cirkulær økonomi, hvordan laver man sådan et udbud her, fordi at det ikke, vi kan jo ikke bare kopiere det, vi plejer at gøre. Det er helt nye tænkning og nogle nye ressourcer, der skal ind i sådan en udbud og sådan en proces. Jens, jeg ved, at der har været sådan mange dialoger undervejs i processen, også som Birgitte siger, med de virksomheder, der kan være interesserede i at byde. Hvilken betydning har det i sådan en proces, at der er sådan ligesom en dialog? Så handler det om, at I som virksomhed skal finde ud af, hvad er det egentlig, jeg skal byde på? Ja, det har to-tre vinkler, og den ene, det er rigtigt. Det er altid godt at være klar på, hvad det er, man skal tilbyde, men bestemt også at få skabt en forståelse af, om det er innovativ læringsrum, man kan købe, eller det er noget mere billigt inventar af en eller anden slags, som man har købt i mange år. Eller er det noget, hvor vi skal have alle ting til at hænge sammen? Og alene der kan have en dialog, inden udbuddet det kører, det er da klogt. Ja, det du siger lidt mellem linjerne er det, at nogle gange så siger man, at man gerne vil have et innovativt læringsmiljø, men man vil egentlig gerne have en billig stol. Jeg kunne ikke have sagt det tydeligere. Okay. Hvordan kommer det så frem i den proces? Altså, hvordan finder du ud af det som virksomhed? Jamen, det er jo lige netop der, vi som virksomhed har muligheden for at stille spørgsmål til Birgitte og hendes kollegaer. Og Birgitte nævnte måske ikke lige, men jeg synes, det der har været fantastisk i det her arbejde, det er jo, at det har været et samarbejde på tværs af både indkøb og miljø- og skoleforvaltning. Fordi skoleforvaltningen sidder også med ombord til sådan en dialog, og de vil gerne have, at det bliver noget innovativt læringsrum, de får, hvor børnene bliver klogere af at være. Og miljøet, de vil gerne have, at vi genbruger og tænker den cirkulære tanke. Og indkøb, de sidder og siger, at vi har ikke for mange penge, så dem skal vi spare på. Så ved at de tre i stue med hinanden, og sådan set høre hinandens behov, så lader det rigtig meget på forståelsen, inden vi byder. Når I har den der dialog, Birgitte, så må I jo have nogle overvejelser over, hvordan I har den. Fordi man kan sige, der kan jo godt være nogle af de innovative tanker, som Jens eller en af de andre virksomheder har, som de sådan set ikke vil fortælle til dem, de konkurrerer med, fordi så render de måske med det, eller hvad? Eller hvad, hvordan har I gjort det? Altså, vi havde 7 individuelle dialoger
med markedet, inden vi startede. Fordi vi var sådan meget i tvivl om, hvor meget var markedet klar til det her. Så vi havde først 6 møbelproducenter inde at snakke med, og vi havde skrevet til dem, at vi ville lave et cirkulært udbud, og alle dem, der kom, de sad klar med alle deres certificeringer i ISO og FSC, certificeret træ og så videre. Og så engang vi sagde, at det er sådan set cirkulær økonomi, vi jo er inde i, så sad de der, nå, hvad mener I med det? Og så fik vi en dialog om det, og Højer Møbler, det var så det eneste, vidste, hvad cirkulær økonomi var, sådan for alvor. Men de andre, så jeg begyndte at snakke om, jamen så lavede de faktisk, de tænkte faktisk lidt på, hvis budgettet er lavet, så tænkte de på, at den stol, der står derhen, den kan vi godt bruge igen. Så tankerne var der, men der var måske ikke sådan lige en kobling på, at det kunne man byde på, eller byde med inden i udbud. Jens, hvis du sådan tænker på, nu sagde I, at det har taget sådan cirka halvandet år. Hvad har været sværest for jer som virksomhed i det? Jamen det var nok faktisk at hjælpe kommunen til at komme i gang med at arbejde med det. Og det ligger jo forud på de halvandet år. Altså, det er 3-4 år siden. Det har taget, Jens, du kan godt sige det. Der er ikke nogen, der hører det, men det har taget rigtig lang tid. In the tent stays in the tent. Jamen, uden jeg hænger nogen ud, så tænker jeg, at når jeg samtidig også er formand for det der fantastiske netværk for bæredygtig erhvervsudvikling, der har vi jo haft rigtig mange dialoger, og det handler ikke kun om møbler til skoler, men generelt det problem, der var i, at vi ville gerne have den grønne omstilling, men det var som om, at det knæv lidt med at få det offentlige til at gå foran, i at stille krav, der var grønne. Fordi hver gang det kom over til juristerne i indkøb eller udbudskonsulenterne, så var det jo altid, hvor kan vi få det billigst. Ja. Er der noget, dengang I så har vundet det her udbud, Jens, er der noget, hvor I egentlig skal, altså I har skulle lave om på jeres procedurer, eller udvikle nogle helt andre produkter, end dem I egentlig havde tænkt jer, I kunne komme af med igennem det udbud? Er der, altså har I som virksomhed som skulle lave noget grundlæggende om, både som produktmæssigt, men måske også nogle processer i det? Man kan sige, at vi i udbuddet har vi også socialøkonomiske virksomheder med indover, og det har vi ikke gjort så meget tidligere, hvor vi ligesom bruger dem og samarbejder med dem til for eksempel at istandsætte eller at ændre produkter fra, at de har været et kateter til, at de nu bliver et lejehus, eller hvad det er, der kan foregå i den proces. Den del har været ny. Men det at tænke genbrug ind og levere møblerne på den mest miljørigtige måde, det har vi gjort i 15-20 år. Jens, hvad består det socialøkonomiske element i, som I har tilført, som måske ikke er så meget godt? Jamen helt konkret, så kan man sige, at vi istandsætter produkter, og det er ikke altid, at det er en god forretning, hverken for kommunen, skolen eller for højere møbler. Men hvis vi hjælper nogle mennesker, der har særlige behov, som er enten på revalideringscenteret eller inde på med fysisk eller psykisk handicap, så er der stadigvæk nogle produktioner og nogle ting, hvor det faktisk er meget, meget ansvarligt at få dem til at skille udtjente produkter af, sådan at de bliver affaldshåndteret rigtigt. Birgitte, jeg kunne godt tænke mig, nu har du jo siddet med udbud og arbejde med det rigtig længe, og så er der jo også nogle brugere ude i den anden ende. Hvad siger skolerne? Nu har de fået nogle af møblerne ude. Hvad siger de? Hvad siger ungerne? Ja, altså under processen, der havde vi jo 4 skoler med, og de var meget sådan, de gad ikke sådan en katalog mere. De ville skubbes til, og de ville have den her forandring og de her nye læringsmiljøer. Det var så i processen, og det var måske 4 skoler, som var meget positive over for de her nye tanker. Men nu her, det er måske Jens, der bedre kan svare på det. De er begyndt at blive indrettet nu, de her nye læringsrum. Og i går, der var vi faktisk sammen ude og kigge ude på Herningvejens skole, som har fået lavet sådan et nyt ungemiljø, der er indrettet efter de her med nye og gamle og møbler. Og de har lavet et elevprojekt, hvor stort set alle solene, den havde de slivet ned på rammen, og de havde malet dem, og de havde ompolstret dem.
Og det var rigtig flot lokale, synes jeg. Og der snakkede vi nogle af børnene derude, og de var alle sammen meget glade for det, og tænkte, at det blev virkelig godt. Jens, har Aalborg Kommune købt lige så mange læringsmiljøer ved dig, som du har håbet på? Ikke pænt det, men aftalen håber jeg også løber i alle 4 år, så vi skal nok komme efter det. Og jeg synes, starten var svær, og som Birgitte siger, der var 4 skoler involveret i projektet. De vidste noget om det, men alle andre, der var det jo helt nyt at tænke på den måde. Og så er vi måske også ramt en lille smule af, at lige nøjagtigt inventar til skoler, det bruger skolerne ikke penge på i de første halvår. De skal jo først lige se, om de har overskud på vikartimerne, eller varmen ikke blev brugt så meget, og lige holdt på andre ting. Så det er typisk i anden halvår, det også kommer. Jeg vil sige, nu er de da heldigvis selv begyndt at ringe. Men Jens, hvis man nu sidder som skoleleder på Klarskole, og det bliver lige før jul, og man har fundet ud af, at man lige har lidt på kontoen, det kan jo ske. Hvad ville så være prisforskellen på at købe hos jer, frem for at købe et lignende produkt hos en af de andre, der har en normal indkøbsaftale? Jamen, det er jo faktisk være individuelt, fordi det er stadigvæk sådan, at den enkelte skoleleder har ansvar for sin økonomi, og også for, hvor meget de vil give gas på den her konto med genanvendelse. Som Birgitte nævnte, så er Herningvejen, hvor vi var ude i går. Jamen det at se, hvor meget ansvar de her 7. og 8. og 9. klasser, de lige pludselig fik for deres rum. Jeg siger, at der kommer ikke til at være nogle produkter derude, der bliver øget hærværk på, mens de 3 årgange er elever, fordi de selv har været med til at sætte det i stand. Og for dem, der har det været lidt billigere lokale end traditionelt. Modsat er der også nogle skoler, der ikke er kommet helt med på de innovative læringsrum endnu, og ikke helt har set værdien af dem, og de køber mere stole og bord, som man gjorde tidligere, og de har sparet penge i forhold til tidligere. Må jeg lige supplere, at når man kigger på, måske så koster de her nye læringsrum ikke mere eller nogenlunde det samme, som de gjorde før, men så skal man jo tænke på, at hvis de her nye læringsrum, det giver den her bedre læring, og det giver mindre sygefravær, så er det lige pludselig nogle vikarkontor, vi kan begynde at spare på, at det er nogle andre kasser, og vi kan få beskæftiget flere af vores borgere, som har svært ved at komme ind på arbejdsmarkedet, som også har en værdi. Men det kan være, at lærerne lige synes, det er fint nok, at ungerne lige syge en gang imellem til. Det regulerer jo lidt på normeringer. Men det er selvfølgelig en anden sag. Jens, vil du vide igen? Ja, helt klart. Jeg tror også, vi når at få opsamlet noget viden i den periode, som gør, at jeg vil glæde mig til at skal byde på Aalborg-aftalen igen. Og i mellemtiden, der håber jeg, at der er rigtig mange af de kommuner, der kimer og begiver det ned for at spørge, hvordan var det, I gjorde det der i Aalborg? Fordi det synes vi lyder rigtigt, og det lyder fedt. Hvordan gjorde I grunden det? Men betyder det, for det var faktisk mit næste spørgsmål igen, betyder det, at der er ikke så mange andre kommuner, der har cirkulære udbud lige nu? Er det først sådan på vej? Det her det er absolut det første, hvor man i den grad har taget alle parametre med, og hvor forvaltningen har formået at arbejde sammen på tværs. Det er helt nyt. Ja. Birgitte, hvad tænker du? Nu har du ro lidt, eller hvad? Har du noget nyt på bedring? Eller sidder du bare med foldede hænder indtil din udbudsperiode den overstået? Nej, det gør jeg absolut ikke. Nå. Det her projekt her, Circular Public Procurement, det kører jo i fulde hammer. Og der er så de her 2 nye cirkulære udbud, vi er så småt ved at starte på. Så det ruller stadigvæk, og det er meget spændende at komme i gang med 2 nye udbud, fordi jeg tror ikke, selvom vi har erfaring med skolemøbeludbud, så kan man ikke sådan lige direkte overføre erfaringen til noget nyt. Jeg tror, det er en lang proces igen, hvor vi skal ind og snakke med nogle nye folk, som har en anden viden. Så det bliver rigtig spændende, hvor vi er henne om 1 år eller 2. Ja. Jeg synes faktisk, vi har lige 5-10 minutter. Vi vil godt gøre det lige, at hvis I sidder derude og har et spørgsmål, så har I lige mulighed for, der er jo lige en... Jamen lige bag, lad os få det bare lige bag. Er du sød lige at introducere dig selv? Ja, Ingo Valdes her. Jeg kommer fra Armstrong Ceiling Solutions, og vi er den største producent af loftsystemer til
kontor og så videre, skoler også. Vi forbereder faktisk, nu står der på det der run-up der, der står by wisely, by secret, circular. Vi forbereder faktisk noget, hvor skolerne kan lege loftsystemerne. Er der taget højde for, at man ikke behøver, nødvendigvis behøver at købe, hvor servicen følger med? Altså jeg skal bare lige være helt, altså lege luftsystemer. Loft. Loftflader. Ja, loft. Okay, ja. Men man flytter ikke sådan loftet rundt om det? Nej, man flytter dem ikke rundt, men vi tager dem tilbage, og så får vi et nyt loft, hvis det andet bliver misbrugt. Ja. Så spørgsmålet, ja. Skal jeg spørge? Altså, vi var inde over det her med, om vi skulle til at lege de her skolemøbler i stedet for. Men det var vi simpelthen ikke klar til som kommune, at skolerne ikke skulle eje deres møbler. Så det kommer måske næste trin, eller næste trin igen. Jamen, vi er klar. Det er, altså det kan jeg bare sige, Birgitte, du kan runde op det også. Vi har rigtig mange iværksættere, altså alt er jo på abonnement nu om dagen. Vi har sågar en iværksætter, som havde sunde chips på abonnement til virksomheden den dag, så alt er på abonnement. Er du sød og lige at give mikrofonen videre der? Tak. Vil du lige sige, hvem du er? Ja, Morten Thomsen fra KOI. Jeg har lige et spørgsmål til jer. Jeg mangler bare lige sådan helt konkret, hvad den cirkulære økonomi den består i det her. Var de kravene på, at det skulle være lavet fra genbrugsmaterialer, eller var det noget med at hive, hvad hedder det, man kan sige, brugt det, vi tager ind, og så male op og skifte sæder, eller hvad nu? Altså, det var lige, bare lige til den konkrete del af det, hvor er det, at der bliver sparet noget i præstøtte. Jens, det må næsten være dig. Jamen, jeg kunne næsten ikke vente på svaret. Det er helt rigtigt, det glæder vi lidt let og selvfølgeligt henover, fordi det har vi jo arbejdet med et stykke tid. Men det er både og. Altså, nu eksemplet ude fra Herningvej, der er det et elevprojekt, der gør, at nogle udtjente stole fra lærerværelset, de får nyt polster og bliver malet. Og det er som sådan, den udgift, de har til det, det er, at de køber nogle malinger, de køber noget stof, og så laver de det færdigt. Men frem for, at hvis vi tænker tilbage før det her udbud, så er de blevet kørt på forvandlingen, de her møbler, og så har de købt nogle nye ved den, der nu her er aftalen. Her der kunne vi så se, at der var nogle andre komponenter, som var nødvendige at købe for ny, men der var også komponenter, hvor man bevarer deres gamle sløjtbænk, og så fik den nogle polstrede hønder på. Men det var den gode, gedigende bøgetræs høvelbænk, der var derunder med stålkant. Men det er den, eleveren faktisk sidder på der i dag. Kan jeg lige supplere, mens vi lavede faktisk sådan en minimumskrav, de minder sådan rimelig meget omkring, hvad det udbud normalt vil være. Så lå vi de her virksomheder, der bød på det, konkurrerer på det cirkulære, og så noget som levetid. Og reservedelsgaranti, det var det, der galt allermest. Og så lod vi dem, så det her med at give 15 års garanti i stedet for de 5, det var noget af det, der talte allerhøjst. Hvorfor? Er det fordi, du mener, at mangler noget? Nej, men det er egentlig bredt, så er det trods til mange, kan man sige, både med nogle materialer, men også at kunne levere nye møbler, når der er noget, der er fuldstændig udtjent. Ja. Og så var der også det parameter, at rigtig mange af skolerne, de har haft for vane, når de har haft nogle møbler, de ikke bruger længere, så kom de i kælderen. Og det er vi sådan ved at løse dem op, for der er stadigvæk nogen, der lidt mener, at dem har de jo købt, så dem har de jo også, ret til at gemme. Og hvor jeg sådan siger, det er jo i princippet rigtigt, men det er vel vores allesammens penge, der har været brugt til at købe dem her. Så hvis nu naboskolen har brug for dem, så gør de måske ikke så meget gavn i jeres kælder. Så det er da noget af det, jeg bruger noget tid på, når jeg er ude og snakke med skolerne. Jeg har lige et spørgsmål op på VRG-regnen deroppe. Ja, og på det dyre. Ja, jeg hedder Kasper Vinter Sørensen, jeg kommer fra Kompan, og vi laver også løbler med vores selv legeklasse. Jeg er bare lidt nysgerrig på jeres kan vi sige, vurdering af f.eks. højere løbler og de andre byder på den her genanvendelse. Hvordan har I vurderet det i forhold til, hvor stor en mængde af de gamle møbler på genanvendelse, eller den samlede økonomi i den del?
Altså, det er ikke mig, der er udbudskonsulent, men jeg kan godt fortælle dig sådan lidt princippet om, hvad vi gjorde. Altså, vi lod de her virksomheder, som vi havde prækvalificeret, byde ind på 4 cases på 4 skoler. Og så skulle de beskrive de her cases ud fra principperne omkring genbrug og genanvendelse og istandsatte møbler og nye møbler og alle de her ting her. Og det var den, ud af de her cases, vi lavede vurderingen. Er det fordi, du tænker, der kan være et eller andet? Altså en ting er at man byder ind på nogle principper, og spørgsmålet er også, om man efterfølgende holder det, eller hvad? Det sagde du, men det er jo mere... Jamen altså, det er vel meget... Altså, vi kan jo alle sammen love alt muligt, ikke? Men det er klart, at hvis man sådan set bare låser det i Limfjorden, når at lyset er slukket, så er det hele jo lige meget. Det er også lige så meget for kommunens samlet økonomi i det her projekt. Det kan jo godt være, at du kan gøre det, men hvis det er bare for en meget lille del af jeres reelle indkøb, som faktisk bliver genanvendt, så ved jeg godt, vi skal også starte et sted og så videre, og det er respekt for det. Det er mere bare sådan de parametre, der ligger til grund. Men du kan jo både genanvende, men du kan også bruge genanvendte materialer i din produktion, som ikke nødvendigvis kommer fra det eksisterende inventar. Ja. I den kontekst også. Ja. Nu kan du selvfølgelig se på Jens, han er en meget ærlig mand. Han kommer også fra Gandorf, ikke også? Men er der noget i det? Altså er der noget, man skal arbejde videre? Altså fordi der er det måske bare sådan, hvad skal man sige, ikke for at genere, men første generation, af sådan et udbud, og der er måske en pointe fra kompagnen om, at der skal lidt mere til, når vi kommer lidt down the road. Er han ret i det? Jamen, jeg kunne godt tænke mig bare lige at supplere, at der er jo nogle helt klare aftaler med Aalborg Kommune med registrering af præcis, hvad der bliver genanvendt, og hvad der bliver brugt, og så videre, og så videre, og så videre. Så hele det der får de jo et meget, meget bedre statistisk grundlag allerede til næste udbud. Og så kan man sige, hvis vi snyder på vægten der, så er vi der nok ikke efter de 4 år, så jeg tror ikke, det er i hvert fald ikke som virksomhed, det kan svare sig at prøve at sige, at det var nogle let tjente point at komme med første runde. Og så er der hele det her felt, som Birgitte snakker, og som I også må være berørt af, at der skal bevægelse ind i undervisning, og kan vi minimere elevernes sygedage ved, at de trives i skolen, og at læreren trives, så er der altså en hel del af det, de lærer, der hænger bedre ved. Og nogle af de første test, vi lavede, der var jo faktisk 4 elever, der kom tilbage i ordinær undervisning, i stedet for at have speciallærer på. Og alene der begynder man at regne den økonomi ind, så tjener det jo sig selv hjem med det samme på alt det, de køber. Yes, tak for det. Det gør jeg hele godt op i den sidste ende, siger Jens. Giv lige en hånd til Jens. Ja, er det gode? Tak for det. Og tak for spørgsmålet. Inden vi sådan lige har en pause, der skal vi have besøg af Michael, som er Global Account Director fra Takke, som vi håber kunne fortælle os en rigtig god cirkulær historie. Ja. Velkommen til. Tak skal du have. Nå, okay. Så skal jeg råbe. Nu tror jeg bare lige, at jeg står og skruer op for dig. Skruer op for lyden også. Ja. Så er det vist, hvad der er at være her. Værsgo. Er vi ved at være der? Ja, vi. Og tak, og fantastisk at få lov til at være her. Og igen få lov til at tale om cirkulær økonomi. Og dels hvad det betyder for os, men også det arbejde, som vi gør, og vigtigst af alt, hvad vi gør sammen. Jeg beklager min slicer på engelsk, men det var sådan rent juristisk, jeg så slap på oversætning. Hvis man skal tale lidt om ganske kort, hvem vi er, og vi er jo i dag verdens tredje største producent af gulv, og har produceret gulv siden 1880, startede faktisk i Limfjorden, lidt ude på Malmø, og i dag nu vokset op til at have 34 fabrikker rundt omkring i verden, og leverer 1,3 millioner kvadratmeter gulv hver dag i år. Det der er vigtigt, det er, at vi jo ikke mere globale end vi lokale, og det er også derfor, jeg har Alex, min nordjyske kollega med, fordi vi findes selvfølgelig overalt, og vi findes selvfølgelig også, hvor I er. Okay.
Det, som vi beskæftiger os med, er som sagt gulv, og I omgiver jer helt sikkert vores produkter, uden at I skal være klar over det. Og det derhjemme, eller når I følger børnene i børnehaven eller i skolen, tager på arbejde, tager bussen, skal besøge nogen på sygehuset eller på ældrecentret, eller spiller fodbold, da vi laver sportsoverklæder også og kunstgræs. Så vi findes alle steder, og den har sit eget liv, den her. Og vi producerer alle typer af gulv, om det er vinyl til linoleum, til tæpper, til trægulve, til laminatgulve, til gummioverflader. Uanset hvad, så har vi kan man sige, produktet i eget regi. Det som vi fokuserer på, det er, at vi lever længere, hvilket er fantastisk, men det gør jo også, at vi bliver flere mennesker. Der er også en helt klar trend til, at folk flytter ind til byerne, og forudsigelserne er i 2050, så vil 70% af landets befolkning bo i større byer, hvilket sætter nogle helt andre krav. Så ved vi også, at antallet af middelklasseforbrugere vil stige med 3 milliarder over de næste 20 år, hvilket stiller nogle helt andre krav til råvarer og ressourcer, fordi det er der ikke nok af. Og så ved vi, som vi også har hørt lidt om allerede i dag, at vi har også en klimaudfordring, som vi desværre ser rette eksempler på hver dag. Så det vi gør som virksomhed, vi fokuserer på tre områder. Den ene, som vi kalder Designing for Life, og det er, at vi vil være med til at bidrage til et sundere indemiljø og dem, der omfatter sig vores produkter. Så har vi helt klart fokus på cirkulær økonomi. Vi startede faktisk med cirkulær økonomi, før det hed cirkulær økonomi. For det kom først senere, hvor vi startede med at tænke på, hvordan kan vi begynde at designe vores produkter anderledes i forhold til recirkulering. Og så kom det cirkulære tankesæt senere, som vi selvfølgelig med det samme har omfavnet, og det er en del af vores virksomhedsvision i dag i forhold til alt, hvad vi foretager os. Og så nok vigtigst af alt, tror jeg, fremadrettet, det er, at altså, vi skriver i forhold til driving collaboration, fordi der er ingen, der kan gøre det her alene. Selvom vi og mange kigger på de store multinationale selskaber som os, og siger, at det er jo let for jer at drive. Tror man, det er meget, meget sværere, fordi at man er etableret i hele verden, og verden ser anderledes ud, når vi begynder at kigge uden for Europa. Så det er et samarbejde, det er et samarbejde på tværs af brancher, industrier, NGO'er, regeringer, EU osv. Og det er en stor udfordring i dag at få alle interessenter med. Når vi kigger på Designing for Life, så er det jo, at produkterne skal være rene, det vil sige, de skal være giftfri, de skal være produceret på fornybar energi, de skal være designet for recirkulering, de skal kunne recirkuleres, de skal bidrage positivt til folks helse og velvære. Og lige så meget, og en stor vigtig del af det, er, at vi skal selvfølgelig tage hensyn til de råvarer og de ressourcer, vi nu engang har. Og en ting i forbindelse med vores arbejde med det her, og vi starter, så certificerer vi vores produkter ud på noget, der hedder Great to Cradle certificering. Og det kan man sige, det er måske produktcertificering af den cirkulære økonomi, hvor at det dels er, at det skal designes til recirkulering, så skal det også bestå af de rigtige produkter eller ingredienser, så det er sundt, det skal produceres på fornybar energi, det skal have en positiv indflydelse på de mennesker, der omgiver sig med produkterne, og det skal også produceres af ikke jomfrumateriale. Så det er ret mange krav, og det er det, vi startede med at kigge på, og så kom Ellen MacArthur og cirkulær økonomi så til senere, som jo var et perfekt match af det her. Og i hele vores fokus på det her, så er vi begyndt nu, vi producerer linoleum. Der er 2 producenter af linoleum i verden, og vi er den ene af dem, og det har vi gjort siden 1883 i Italien. Og der bruger man jo, det er linoleum er en råvarer, linefrø og lineolie og kork og træ, savsmuld osv. og noget junte som en bagside. Men der er selvfølgelig også noget farvestof, fordi linoleum skal jo have en farve. Og så kan man ikke komme ret langt op af stigen. Så der begynder vi også at kigge på, nu vi indfarver linoleum med knuste valnødskaller. Vi bruger kaffe. Vi har faktisk et produkt, som er et helt ufarvet linoleum, som rent faktisk er super cool. Så det er en helt anden måde at se på, og på den måde begynder vi så at kunne kravle op og så rent faktisk få produkter, og som de første i verden er her, det hedder Cradle to Cradle, fuldcertificeret både tæpper og linoleum osv.
En anden ting, det er jo det her med at tage hensyn til de ressourcer, vi har. Og som vi sikkert har gjort mange gange, så har vi en jord, og vi overbruger helt vildt. Jeg ved ikke, om I ved, men der er noget, der hedder Earth Overshoot Day. Og det er en organisation, som kigger på, hvor mange ressourcer anvender vi egentlig i forhold til, hvad jorden, hvad vi kan tillade at tage fra jorden om året. Og det er jo alt lige fra råvarer til vand, til hvad som helst. Og de kigger jo på, ligesom, hvornår passerer vi den dato. Og det der det er selvfølgelig interessant, men også meget skræmmende. I 1971, jeg skrev lige datoen ned, så jeg kan huske det. I 1971, der var den dag, hvor vi havde brugt det, vi kunne tillade os at gøre. Og faktisk juleaften den 24. december. I 2000, der var det den 25. september, at vi egentlig havde brugt globalt set det, vi kunne tillade os. Sidste år var det den 2. august, og i år er forudsigelserne, at det er den 1. august. Og det vil sige, uanset med alle de tiltag, vi hører, der bliver gjort, så bevæger vi os rent faktisk stadig i en forkert retning. Det man også kan gøre, det er helt klart værd at gå ind og kigge på deres hjemmeside, det er, at man kan også se det på landebasis, hvordan gør man det som enkeltstående land. Og der kigger man så på, og der er selvfølgelig udregninger på, hvordan de regner det ud, men hvordan et enkeltstående land, hvis hele verden forbrugte det på samme måde, hvornår vil vi så ligesom have baseret datoen til, nu kan vi tage ned ud i år. Og ikke så overraskende, sådan et land som Katar, det hedder den 9. februar. Vietnam hedder den 21. december. Og så tænkte jeg, da jeg læste på det her, det er så et halvandet år siden, jeg så det første gang, så jeg, okay, Danmark, vi må lidt godt til, vi er dem, der gør det værst i Norden. Og for os hedder det rent faktisk den 28. marts. Så vi gør det faktisk ikke ret godt i forhold til resten af verden. Og det giver lidt stof til eftertanke, specielt fordi vi mener, at vi er på rette vej. Det, som vi har stor fokus på, det er, at vi skal væk fra jomfrumaterialer. Vi skal bruge det, vi kalder recirkulerede produkter eller affaldsprodukter fra andre industrier. Vi kigger så også på det, vi kalder hurtigt fornybare produkter, og et produkt, som det kan selv være uld, som vi også bruger i tæpper. At der kommer ligesom uld hele tiden, så på den måde er der jo nogle jomfrumaterialer, man godt kan tillade sig til. Vi er i dag på 71%, og målet er selvfølgelig, at vi på længere sigt skal have op på 100%. Så er der jo vand. Vand er jo en mangelvare. Vi så det i sommer, lige så snart naturen begynder at rase sig anderledes, end vi er vant til. Så selv i Skandinavien begyndte vi at have mangel på rent vand. Og i mange industrier, så bruger man selvfølgelig vand som del af processen, og det gør vi også. Og vi arbejder ud for, at vi skal have et lukket vandsystem, det vil sige, at vi ikke bruger nyt vand. Og målet er, inden for de næste 2 år, så er vi 100% på et lukket vandsystem på samtlige af vores fabrikker. Så er der fornybar energi. Og der er også et mål, at vi skal være selvforsynende. Der er lang vej. Men vi har i dag solceller på flere af vores fabrikker. Vi arbejder med jordvarme på vores trægulvsfabrikker. Bruger vi træspil til at opvarme fabrikkerne. På den ene af dem producerer vi faktisk så meget, så vi kan forsyne lokalt samfundet også. Så på den måde, og det der også er vigtigt, når man kigger på CO2, så som vi jo alle sammen har fokus på, og det har man haft i mange år, at vi skal minimere vores CO2. Det som vi har valgt at gøre, det er, at vi skal 100% reducere. Vi vil ikke opsætte, vi opsætter ingenting. Vi går ikke ud og køber kroner. Vi forholder os til det, vi faktisk gør, og så er det det, at vi skal reducere. Og det er ikke kun i forhold til vores produktion, det er også i forhold til hvad vi gør. Både som vores medarbejdere, men også i forhold til, at vi stiller krav til vores leverandører, og forsøger samtidig at få alle jer i tale, vores kunder og andre samarbejdspartnere. Når man så nu har produkter, som er sunde, de er rene, man kan omgive sig med dem, de er designet til at blive recirkuleret, og nu ligger de jo så ude hos forbrugerne, og hos os er det jo ret komplekst, fordi at noget ligger jo ude i de store virksomheder, noget ligger hos kommunerne, men en tredjedel af det, vi laver, det ligger derude hos privatpersoner. Så hvordan får vi alt det taget tilbage, så vi kan producere nye produkter ud af det? Og hele denne her, som vi siger closing the loop, eller vi har valgt at kalde vores tilbagetagningssystem Restart,
og få hele den til at køre. Det er en af vores største udfordringer i dag, og det vi har ekstremt stor fokus på. Hvor selvfølgelig man tager de lavhængende frugter først, og så selvfølgelig i forhold til industrien. At vi vil have indsamling af installationsspil, og det vil sige, når man installerer vores produkter på den nye eller den nye, men der er jo typisk et spil på 10%, som i dag bare bliver kørt på forvejringen. Men det vil vi godt have tilbage, så vi kan producere nye produkter ud af. Så der har vi et gratis system, så at installatøren fylder nogle big bags, og så kommer vi og henter dem. Og I som kunde sparer jo så den affaldsafgift, som I normalt vil blive faktureret. Udover at gøre det rigtigt. Det næste er selvfølgelig også, når man er færdig med at bruge gulvet, men så vil vi jo godt have hele gulvet tilbage igen, og kan recirkulere det ind til nye produkter. Og et af eksemplerne også på det, som jeg sagde, at man skal arbejde på tværs af industrier og brancher. Den ene er i vores tæppefliser, som har en bagside, som vi har måttet opfinde en ny bagside, fordi den gamle kunne ikke recirkuleres, og den var jo heller ikke helt sund at omgive sig med. Hovedvirksomheden kalk. Kalk er jo, der er masser af det. Det er jo ganske ufarligt, men det er stadigvæk jomfrumateriale. Vi fandt så ud af den hollandske vandindustri, så kalken ud af vandet, inden vi sender det ud til forbrugerne, for det er meget billigere, at der skal afkalke rørene. Vi fik opfundet et nyt system sammen med dem, så kalken i vores bagside og vores tæppefliser i dag er affaldskalk fra den hollandske vandindustri. Og der er ingen af os, der havde drømt om, at de skulle blive underleverandør på et kan man sige, færdigt produkt. Vi arbejder sammen med Italien i forhold til bilindustrien, det lyder i princippet lidt omsvagt, men i forhold til bilruder, foran der ligger en PVB-film indeni, og for at recirkulere glasset, så skal vi stille sig af, den film står ud. Og den film for os er nøjagtigt det samme, som vores gulv består af. Så det både i Brasilien, i USA, eller i Sydamerika og i Italien, men der det er også blevet en del af leverandører til os. Og det samme i forhold til gang i vores tæpper, men i dag det er 100% recirkuleret. Det er dels tæpper, vi tager tilbage, som vi sender til gangproducenten, men vi er også med i globalt initiativ, noget der hedder Health for Seas, hvor vi samler det, vi kalder spøgelsesnet ind, som ligger i verdenshavene rundt omkring, som er fantastisk at producere tæpper ud af. Så på den måde bevæger vi os 100% væk fra lumpromaterialer, men også væk fra at være afhængige af markeder, specielt inden for olieindustrien, som er fuldstændig forudsigeligt. Vi har ikke en chance for at forecaste vores råvarepriser næste år. De ændrer sig i løbet af året. Her justerer vi 100% i kontrol med de indkøbspriser. Fordi at du kan forecaste indkøbspriser lige pludselig flere år frem i tiden, fordi du indlænder, at du bliver selvforsynende. Og det gør jo så også igen, at vi som de første i verden fik en Great Fit Wood-certificering af en tæppeflis. Og så kan man sige, hvad kan man bruge det til, udover at man så ved, at man gør det rigtigt. Men det der jo også er, det er, at vi er jo, og det ligger ikke skjul på, vi er sat i verden for at tjene penge, og det er de fleste virksomheder. Og det gør vi jo så også nu ved, at markedet begynder at efterspørge vores produkter. Vi har også et andet mål, og det er, om 2 år, så har vi ikke noget afgang som virksomhed overhovedet, at alt bliver recirkuleret. Vigtigst af alt, det er, at vi ikke gør det alene. Og derfor er vi nødt til at arbejde på tværs af industrier. Vi er nødt til at arbejde sammen med vores kunder for at sige, hvordan kan vi drive det her. En ting positivt, der vi begynder at se i udbud, også offentlige udbud, at der begynder at ske noget, det har vi hørt meget her fra Aalborg Kommune. Vi begynder at se en anden holdning til installationsbil, vi begynder at se en anden holdning til, hvad skal der ske med produktet efter et levetid. Og der skal være endnu mere fokus på det, for det er jo en af måderne til at drive markedet. Og så skal man være transparent, og det er vi. Vi er meget transparente, at man kan gå ind og hente alt, hvad vi laver, også i forhold til vores produkter. For det er jo også en måde at få samarbejdet op og køre, at vi deler vores viden, som vi arbejder med de sidste 12 år omkring det her område. Og som lidt afslutningsvis, en anden ting, vi bruger rigtig mange penge på forskning og udvikling. Nu bliver der talt meget om indlæringsmiljøer, og det er selvfølgelig også, det ligger på vores hjerte nært, hvor vi har forsker meget i, hvordan kan farver påvirke indlæringsmiljøer. Vi ved, og det er bevisligt, ikke af os, men med eksterne partner, at hvis et barn er i de rigtige omgivelser og trives af de farver, de omgiver sig med, så er de 50-70% mere åbne for at indtage viden.
Og det farvespektrum, der er forskel, om du er 0-3 år, om du er 3-6 år osv. Og det er vigtigt, at man inkorporerer det, når man begynder at arbejde med det her. Vi lancerer nu, og det vil I høre om næste år i Danmark, et projekt, vi har lavet sammen med Cambridge University omkring og indrettet til demente, hvor vi at de har udviklet et filter, som arkitekterne, der designer med VR, kan se verden som en, der er ramt af demens. Og den ser helt anderledes ud, end den gør for os. Så man begynder egentlig at kunne, kan man sige, at vores produkter skal være mere end bare en vådbelægning, det skal være med til at bidrage til et positivt indemiljø. Og afslutningsvis, for jeg kan se, at jeg bliver åndet i nakken, vil jeg bare sige, at vi prøver også at gøre meget for at påvirke det her i Danmark. Jeg var her i går, faktisk snart det samme sted, via det, der hedder Sustainable Build, vi er funding partner. Sustainable Build sammen med Pension Danmark, LCC, Henning Larsen Arkitekter og selvfølgelig vigtigst af alle Region Midtjylland. Velkommen, Hanna. Hvor at vi jo arbejder med, hvordan kan vi gøre den danske byggeindustri mere bæredygtig. Og vi har de sidste 3 år arbejdet på sunde produkter, de rigtige produkter, og hvordan holder vi styr på produkterne, når det er i bygningerne, og ved, hvad der skal ske med dem, når bygningen på et tidspunkt er færdig med sit liv. I år har vi lanceret, jeg gør lige kort reklame, så skal jeg nok, det vi har valgt at kalde det gode indeliv, fordi en del af den cirkulære økonomi, som ofte bliver glemt, det er jo os. Det er os, der omgiver os med produkterne, om det er en bygning eller hvad det er. Så de næste 2 år fokuserer vi på, hvordan sikrer vi i en kravspecifikation, at behovet for, at vi vil have et godt indemiljø, rent faktisk er kravspecifikationen. Og ikke at bygningen skal være små at se på. Vi havde en workshop i går, vi har i Odense om 3 uger, og i København. Gå ind på sustainablevelds.dk, følg med, og vi er mere end velkommen til at deltage i nogle af vores seminarer og workshops. Og så skal vi lave ordentligt. Ja. Tusind tak, fordi I gerne vil. Michael han deltager i vores panel lidt senere, så I får mulighed for at stille Michael opklarende spørgsmål. Nu er vi nået til en af dagens højdepunkter, nemlig kaffen og pausen, og der er lavet muffins. Og jeg har lovet at sige, at derovre ved indgangen, der ligger sådan nogle blanketter, som fordi vi er en del af et EU-projekt, det kan godt være, I ikke vidste, da I kom, men det er I. Og hvis I kan skrive under der, så vil vi rigtig gerne I lige skrive under der, fordi så kan vi lige bruge det er til noget med, ja, det er noget lidt teknik. Der ligger også, hvis I skriver under, kan I få en avis om det bæredygtige Nordjylland. Der er badges fra grønne agenter, og I kan også stikke jer på en kaktus. Så der er pause i et kvarter, værsgo.
kommer den der, så mange recept. Det er holdt. Det er det, der er opad. Ja, jeg har
Det er jo så, at man skal have
Tak, Kurt.
Ja. Kan jeg logge jer over på genbrugspallen igen? Solen skinner, og jeg har skruet op for drivhuseffekten. Ja, jeg tror, at vi er ved at kan være klar. Eller så må de sidste lige sige vel. Nu, hvad det hedder, nu råder vi lidt bod på den manglende diversitet. Og skal byde velkommen til Rikke Fischer Boga. Jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt havde en teoret, der på universitetet hed Finn Boga, som han har hørt i familien. Nej, ikke hvad jeg ved af. Nå, du er ærgerlig. Men jeg er helt sikker på, at du har noget andet, du gerne vil fortælle os. Rikke fra Planen, vi vil give lige en hånd til en start. Ja, tak for det, og jeg har noget, jeg vil fortælle jer lidt om. Jeg kommer fra Planen, som sagt, og jeg kan spørge, om jeg vil komme og fortælle lidt om de cirkulære indkøb, som måske set fra midten i virkeligheden. Nu har vi hørt lidt fra en offentlig side, og vi har hørt noget fra den private side omkring det cirkulære. Og spørgsmålet er også, hvem skal sætte det her marked i gang. Men når jeg står her i dag, så er jeg i virkeligheden i stedet for en Bjørn Bauer, som skulle have stået her, men apropos cirkularitet, så fik han hævet en tand ud, og så tog hans hoved til at gøre tingene ud, så han havde ikke så meget lyst til at være. Så jeg blev sendt i stedet. Jeg ved lidt om emnet, og det er jo heldigt, at det gør blandt andet, fordi at jeg har været et af det her sekretariat for grønne indkøb i 4 år, som er sekretariat, som Planmiljø driver på vegne af Bestyrelsen. Og der er betjent blandt andet det, der hedder Forum for Bæredygtig Indkøb, hvis formanden sidder herovre, Rikke Dreyer. Og det, der hedder Partnerskab for Offentlig Grønne Indkøb, som er, man kan sige, Forum, det er sådan en vidensdelende organisation, der holder en masse spændende seminarer som det her, og gør en masse for at bringe viden om grønne indkøb ud til folket, og til praktikerne og alle mulige andre. Og Partnerskab for Offentlig Grønne Indkøb, det er sådan en mere forpligtende organisation, hvor forskellige offentlige myndigheder sidder sammen og siger, at de vil rigtig gerne fremme markedet for grønne indkøb, og det gør de så i fællesskab. Når det kommer til de cirkulære indkøb, så er der jo virkelig ikke mange mennesker, der har rigtig meget erfaring med det endnu. Vi har siddet lidt som sådan en paraply og svævet over vandet og fået lov at følge nogle af de spændende ting, der er sket. Og vi har haft nogle temagrupper i regi af Forum for Bæredygtig Indkøb, hvor vi arbejdede med de her cirkulære indkøb. Hvor vi samlede parterne, vi samlede markedet, vi samlede indkøberne og forskellige andre interessenter og fik dem til at tale om det her. Hvordan kan man få det i gang? Hvad handler det om? Hvad skal der ske på det her område? Og der lavede vi andet en guide. En cirkulær indkøbsguide. Og selvom emnet ikke er helt nyt, så er det alligevel nyt på en eller anden måde. Så der var meget fokus på, at vi skulle have sat en dato på den her guide, så den er fra sommer 2017. Og det var vigtigt for at sige, at der kan ske så meget på det her område, og det kan være, at det udvikler sig i en anden retning på et tidspunkt, og så kan det være, at den her guide pludselig virker forældet. Jeg tror indtil videre, at den holder meget godt endnu, men det er et område i udvikling. Og jeg synes, det er dejligt at se så mange, der er kommet her i dag for at høre med om det her emne. Det viser også noget om, at det finger derude. Lige kort om Planmiljø, det er et konsulentfirma, og vi rådgiver om alt muligt inden for bæredygtighedsdagsordenen. Blandt andet også verdensmålene, hvor vi lige har lavet en analyse på Nordisk Ministerråd af, hvordan går det i Norden, blandt andet SDG 12, som handler om bæredygtig forbrug og produktion. Og i Norden går det rigtig dårligt, kan man afsløre. Der klarer vi os ikke særlig flot i det linje med det, Michael sagde, og det er især Danmark, som er lidt en skur på det område. Men derudover hjælper vi virksomheder med at udvikle grønne og cirkulære forretningsmodeller. Og vi udarbejder forskellige analyser og kortlægninger for ressourcedagsordenen. Så det er noget, vi er meget i berøring med hele tiden, og hele tiden kigger på tal og gør alt muligt inden for det område. Tidligere blev nævnt en cirkulær ordning for babytøj, en ny abonnementsordning. Og det har vi også beskæftiget en del med, vi kiggede sammen med, hun hedder Vika, på det i tidligere morgen, for det er snart der nogle år siden, på at etablere sin forretningsmodel. Og det er da rigtig sjovt at følge den rejse, og dermed få indsigt i, hvordan man overhovedet bygger sådan en forretningsmodel op. Men altså det spørgsmål, jeg har fået her til i dag, det er noget omkring, hvordan vi kommer videre med de her cirkulære indkøb. Hvad man nu? Er det markedet eller er det indkøberen, der skal drive det her? Og hvilken adfærd er det, de har, som kan gå ind og gøre, at der sker noget på det her område? Og svaret er jo selvfølgelig nok, at det er lidt af begge dele, men det kommer vi til. Så hvem skal tage til en? Og så er der noget omkring, hvilke erfaringer er der sket ude i den store verden? Hvad er det, der sker andre steder end i lille Danmark?
Så først og fremmest kan man sige, jamen, altså, skal vi starte med, at de offentlige indkøber efterspørger de her cirkulære løsninger, eller skal vi starte med, at markedet siger, at vi har de her løsninger, vi er ikke besøgt at købe dem, det ser rigtig godt ud. Og det, som man kan fornemme lige nu, at der sker nogle ting, men det er også en lidt låst situation, fordi de offentlige indkøber, de venter lidt på, at der er et godt nok udbud af løsninger til, at de tør byde det ud og sige, at vi vil gerne købe ind på det her. Der skal være nok aktører, der kan levere, før de tør at lave sådan et udbud. Og de private leverandører, de står og venter på, at det der marked de byder sig til, sådan at de kan betale sig for dem at udvikle de her løsninger. For det er klart, det er jo ikke gratis at ændre sin forretningsmodel i første omgang eller udvikle det produkt. Så helt kort, og jeg kommer tilbage til det, så det vi ser, det er, at det handler om dialog og viden. Det er lidt nogle buzzwords, der kommer her. Det handler om tid og planlægning, det handler om kultur og forandringer, og det handler om mod og risici, ikke mindst allersidst. Men det kommer jeg tilbage til. Helt kort om, hvorfor det er vigtigt. Vi har lige hørt Michael fortælle en del om det, om ressourcerne, der er knappe. Det tror jeg også, I ved en hel del om. Det behøver måske ikke tale så meget om. Der er noget omkring vores energiforsyning, der skal omstilles, så det her vil bare brænde alting af. Det er ikke noget, vi har lyst til at blive ved med, for vi har været kendt på at være et land, der har taget affald rigtig, rigtig godt, fordi vi brændte det af. Det var sådan lidt en ledestjerne fra andre lande, som puttede det ned i et stort hul og dækkede det til. Men det er slut med det. Vi skal ikke have så meget affald. Vi har en magtbalance helt globalt. Det er meget stort, men der er nogen, der sidder på ressourcerne. Og når man ser, at EU pludselig for nogle år siden kom med en cirkulær strategi, så kunne man tænke, gud, hvad er fedt, at de også er blevet så miljøvenlige. Og det er de også. Der sker meget i EU på området også. Men det er også fordi, de er nervøse. Fordi det er kineserne, der har det lige. Og EU har noget, men ikke så meget. Så der er også noget omkring, hvem er det, der har de ressourcer, og kan vi beholde det, vi har, og bruge det i stedet for at skulle hente hos Kina i tiden eller andre steder. Vi har brug for de jobs, så vi kan skabe, som vi også har hørt om. Folk, der er sådan på kanten af arbejdsmarkedet, eller ikke har en anden lang uddannelse, og kan lave alle de her kreative tiltag. Så er der nogle økonomiske effekter, hvor den cirkulære økonomi kan være med til, at de kan afkoble vækst og miljøbelastningen. Og det er jo noget, man har ligget efter i mange år. Hvordan filen gør vi det, så vi kan fortsat kan holde noget, der minder om vækst, uden at vi ødelægger jorden fuldstændig. Og alt det her er lidt pakket ind i, at den offentlige sektor kan være en rigtig stor drivkraft på det her. Det kan private også. Det private køber jo også, og borgere køber. Men det offentlige har en stor købekraft. Så hvis vi ser lidt på mulighederne først, så er noget, man kan spørge om, det er, hvad så skal alt være cirkulært. Og det kan man sige på sigt, så skal jeg det gerne. Jeg ved ikke om alt, hvis det er stort over brug, men vi vil gerne have, at så meget som muligt bliver cirkulært på et tidspunkt. Men det er også noget med at starte der, hvor det giver bedst mening. For der er jo klart nogle sektorer, hvor det giver mere mening, at man begynder at kigge på at få en omstilling, end der er i andre i første omgang. Og nogle af de store sektorer, hvor det giver mening, det er jo for byggeriet, det er løber, det er fødevarer på skæld store områder. Og derfor er noget af det, man ser engang imellem, kan godt virke en lille smule. Der er blevet greenwashing, at der er produkter, man tager frem og siger, nu gør vi det her med det her produkt, det bliver enormt grønt, det bliver cirkulært, og så bliver vi med til at redde verden. Så lige gå frem her. Så et eksempel på sådan en fjollet løsning, det er den her notesbog, som jeg engang fik udleveret på en konference, der handlede om cirkulær indkøb. Og den her notesbog, den var lavet sådan så, at den havde nogle plastsider inde i. Så man kunne vise dem, det man skrev. Så kunne du skrive dine noter, læse dem, have godt af dem, vise dem ud igen, skrive nye noter ind på din bog. Og så tænker man, det er jo ikke der, det giver mening. For først så har vi en rigtig god sektor til at tage papiret og få det genbrugt på alle mulige måder. Og pludselig står du med en bog, som er rigtig håbløs at håndtere i affaldssektoren, fordi den er pludselig sammensat af papir og plast og alt muligt. Og derfor alle imellem, så tænker man, det er ikke det rigtige sted at starte. Hvor er det rigtige sted at starte? Hvis man lige går tilbage til det før her. Noget af det kommunerne med stor fordel gør, det er jo at kigge på at lave sådan nogle roadmaps på det her område og se på, jamen hvis vi skal arbejde med cirkularitet, med cirkulær indkøb, hvor er det så, at vi med fordel kan tage fat? For vi er lidt langsigtet omkring det. Ikke nødvendigvis gribe det næste udbud og sige, hov, nu er der et udbud af, ja, det kunne så være møbler. Det er ikke for at tage et eksempel op og stræk på det, så lyder som om det var en tilfældighed. Men kig frem og sige, hvad er strategien i vores kommune i hele taget? Hvor kan indkøbene spille ind? Hvor er det, vi kan sige, at vi har en strategi for mindre kemi i vores produkter til børnehaverne? Jamen, kan cirkulær indkøb spille ind der? Og hvilket udbud kunne vi så tage fat på i den sammenhæng og begynde at arbejde med cirkularitet der? Så kig lidt langsigtet og kortlægge, hvor der er godt potentiale. Hvor er det blevet ved? Nå, det var i den her bog, den endte faktisk med sådan en lille side her, hvor der stod, at man kunne sende den tilbage til modtageren, så skulle de nok håndtere den efterfølgende. Ja, det var et fjollet eksempel på et cirkulært produkt.
Men hvis man kigger på rammerne, kan man også spørge, jamen kan en ting om der er ting, skal blive cirkulært, men kan der ting blive cirkulært? Det er jo også et spørgsmål, der er værd at stille. Og det kan man måske også have på sigt, hvis vi får nogle gode systemer i stand på det. Men de systemer, de skal altså fungere. Og til den samme konference, jeg nævnte før, der var der en klog herre, der fik sagt, at der findes ikke cirkulære produkter. Og så sidder alle bøs. Og hvorfor siger han det? Det gør der da. Men han har jo ellers ret, fordi det der findes, det er cirkulære systemer. Hvis du har en bog som den, stod med i hånden før, eller lige på skærmen, så er det nyt cirkulært, hvis ikke den bliver håndteret ordentligt efterfølgende. Så bliver den jo bare brændt på et forvaringsanlæg, og så var der ikke meget cirkularitet over det. Og et andet eksempel på den fjollede tiltag, hvor du går ind som privat virksomhed og tænker, nu gør vi noget cirkulært. Det er solbrilletui. Jeg købte nye solbriller her i sommer, og jeg må indrømme, at jeg havde ikke en tanke på miljø, da jeg valgte de her solbriller. Men da vi kiggede ned i etuiet, så lå der et fint lille pudsepyd. Og på den stod der, at man kunne tage sit etui, og man kunne sende tilbage til producenten, og så kunne de jo genbruge det etui. Og det er der, man siger, det kommer aldrig til at fungere. Så har de et cirkulært produkt, der kan skille sig, og det genbruges, men jeg kommer ikke til at tage mit etui om 5 år og putte det i et brev, i en postkasse, og sende tilbage til producenten. Der skal nogle systemer på plads, som håndterer, at de her ting, de kommer tilbage til. Men spørgsmålet er jo, hvem der kan gøre hvad, og hvem der ligesom står med nøglen til det her. Hvem er der kan kickstarte eller fremme yderligere, at vi kommer videre i det her, i den her spændende måde at gøre tingene på nu. Man kan spørge, hvem der er høn, og hvem der er ægget, og hvis vi ved, hvem der er høn og ægget, hvem er så, hvem kommer så først, hvem skal gøre noget. Altså først og fremmest, så er det jo ingen hemmelighed, tænker jeg, at kommunerne spiller en rigtig vigtig rolle. At det så ikke kun kommunerne alene, det er selvfølgelig alle de offentlige indkøber, men nu vil de kommunerne i fokus her. Kommunerne har den her indkøbsvolumen, som vi kender til, som gør, at de kan være en driver på et marked, som de kan gøre brug af. Så har de, eller burde have i hvert fald, et langsigtet perspektiv, som gør, at de kan tænke fremad og kan netop tage det her skridt og sige, jamen, det kan godt være, at det her ikke kommer til at fungere ordentligt om et halvt år eller om et år, men vi tænker endnu længere frem, som den ansvarlige part, vi er i det her. Så har kommunerne jo også indflydelse på affaldsbehandlingen, og det er jo også en nøgle af det her, for de har mulighed for at drage det ind i deres måde at arbejde med cirkularitet på, og sørge for, at de fraktioner kan håndteres efterfølgende, når de nu har gjort indkøb og skal have ting lidt videre. Så har vi adgang til dialog med markedet. Der er mange, der tænker, at det er svært at tale sammen med et udbud. Det er måske endda ikke lovligt at tale sammen med dem, der skal levere, men det er det jo. Og dialogen er rigtig vigtig i alt det her. Alle de udbudsjuridiske rammer understøtter faktisk, at man kan komme i gang med at lave det cirkulære indkøb. Og hvis man kigger på den proces, der er for et produkt fra produktion, det er et lille skema at kigge på en slide, men det, den siger, det er, at vi har en produktionsdel, der foregår der. Vi har en drift eller en brugsfase, og vi har en affaldsfase, der er produktet skal videre til et nyt liv. Og kommunerne, jamen de kan stille krav til hele produktionsfasen, til de vil kalde design and assembly, at ting kan skille sig efterfølgende, at det har en længere levetid, det ikke indeholder skadelige stoffer, det ikke består af komponenter, man ikke kan skille ad osv. De har mulighed for at kigge på den kultur, der er i deres egen organisation omkring, hvad skal vi bruge de produkter? Skal vi eje dem? Kan vi leje dem i stedet? Hvad er det, vi gør med det? Kan det godt være repareret, eller skal det smides ud? Der har de nogle muligheder for at arbejde med det. Og så har de sådan et nævnt system til gangen, hvor de står for affaldshåndtering, og derfor har jeg et ansvar der. Men spørgsmålet er, hvordan man så fremmer sig det marked, når man er i en kommune. Dialog. Ud og snakke med virksomhederne. Og gør det i rigtig god tid. Varsle udbuddene, sige, ikke bare om 1 år, men om 2 år, eller 3 år, måske, eller om 4 år, der tænker vi, at vi skal til at arbejde med det her, så virksomhederne ved, hvad det er, det peger hen imod, og har en mulighed for at forberede sig på, hvad der skal foregå, og hvad de her indkøb kommer til at fokusere på. Analyser og kigge på nogle roadmaps, se, hvor er det, vi skal hen, hvordan kommer vi bedst derhen, hvor giver det mening. Så er der så mulighed for at etablere de her testbeds, som er sådan en fancy ord for, at man prøver ting af. Det må man godt. Man må godt sige sin virksomhed, jamen, på vores rådhus må I godt prøve at komme ind og teste jeres gulve for eksempel, og se hvordan fungerer det. Kan I tage dem tilbage efterfølgende? Hvad sker der? Det betyder ikke, at virksomheden er garanteret et salg senere hen, men det er en mulighed for, at man i samarbejde kan teste nogle ting af og se, hvordan det fungerer, og hvilke krav man så kan stille siden af. Så er der noget omkring at prioritere. Det ser hun da selvfølgelig i de reelle udbud, og hvis man synes, at det virker lidt farligt, fordi er der overhovedet nogen, der byder ind. Hvis jeg laver et udbud og beder om, at det her skal kunne være cirkulært,
Jamen hvad nu, hvis der er én virksomhed, der byder? Så er der ikke alle konkurrence til den her aftale. Måske der er der nul, der byder. Det er også lidt uhyggeligt, når man er en offentlig indkøber og skal aflyse sit udbud. Men så starter man at prioritere det ind i tildelingskriterierne, hvor man kan sige, at man ligesom kan opnå ekstra point, hvis det er, man kan levere det her. Og sidenhen kan man sætte det som en minimumskrav, når man opdager, at markedet kan levere. Så det er måske lidt teknisk, for noget, der hedder funktionsudbud, hvor man går ind og siger, at vi specificerer ikke så klart, hvad det er, vi vil have, men vi vil gerne have løst den her opgave. Hvordan kan I løse den bedst? Og der kan man så gå ind og give point for, at en leverandør faktisk kan gøre det cirkulært. Og så er der noget omkring at ture og fejle. Og det er meget frist at sige ture og fejle, fordi man der tør det, hvis de ikke får lov til at fejle. Så er der noget omkring at give lov til at fejle. På chefniveauet, på politikerniveau og sige, vi ved godt, at det her er rigtig, rigtig svært, og vi kan godt forstå, at der kan ske nogle fejl undervejs. Og det skal man jo så have nogle medarbejdere, der forstår, så de tør at tage de